Hun skulle også rende med hende til det bror, bla bla bla. Det var faktisk rigtig sjovt sidste skoledag. Inden juleferien. Der var vi skulle være i skole i fredags. Det var faktisk rigtig sjovt, fordi at mig og min klasse, vi hyggede os meget. Det synes jeg også bare var rigtig sjovt. Vi tog julepynt og noget. Og vi gjorde bare mange ting. Så ja. For det her er part 1, eller part 2 lige om lidt.